not a lie, you're getting better all the time, and turning it all against one is an art that's hard to teach. Another clever word sets off an unsuspecting hurt, and as you step back in the line, a mob jumps to their feet. Now dance for... Her ser vi Check for Charlie. Det fortæller jeg om lidt senere. Her ser vi muren, som er blevet stillet op et år tidligere. Der er to indermure og en ydermur. Indermurene er hegnet med pigtråd, og ydermuren er lavet beton. Her ser man et vagtårn, som er sat op hver halve kilometer. Her ser man den såkaldte dødenstribe, som har sand som underlag og kort græs. Peter Fechter og hans ven Helmut Kullberg besluttede sig for at flygte til Vesttyskland i 1962, et år efter muren blev sat op. Fechter og Kullbergs plan var at gemme sig i et snedkerværksted, hvor de kunne observere de østtyske vagters patrulje. Dette foregik i Timmerstrasse. Herefter ville de hoppe ned i den såkaldte dødstribe, en stribe med sand mellem inder- og ydermuren, hvorefter de ville kravle over indermuren, som i øvrigt var forsynet med pigtråd. Det var tæt på det amerikanske Checkpoint Charlie-episoden skete. Checkpoint Charlie var nok den mest kendte af alle grænseovergange mellem Øst- og Vestberlin. Den lå på Friedrichstraße på grænsen mellem den sovjetiske og den amerikanske sektor. Den måtte kun passeres af ansatte ved de allieredes ambassader og militære organisationer. Da de begyndte at løbe over dødstriben, opdagede vagterne dem og begyndte at skyde på dem. Helmut kom over muren, men Fechter blev ramt i ryggen, da han var på vej op ad muren. Han faldt ned tilbage til den østtyske side af dødstriben. Her lå han i smerter og jammer sig, men ingen hjælp kom. De vesttyske grænsevagter havde været vidner til hele episoden. De kunne både se og høre den døende Fechter. Ingen havde mulighed for at hjælpe ham. Havde de forsøgt, havde de højst sandsynligt været blevet skudt af de østtyske grænsevagter, da det ville være en ulovlig overtrædelse af landegrænsen. Den eneste mulighed var at kaste nogle forbindinger ned til ham. Det var dog umuligt for den lidende Fechter at forbinde sig selv på grund af det store blodtab. Efter en time stilnede skrigen fra den 18-årige Fechter. Østtyskerne kom og hentede lige efter. Hvad fanden? Kom nu! Du sagde ikke, du ville have. Hvis du stadig har nogen til at holde, Gagget. Den er mega svært smadret, den der.